Jeg behøver ikke at slå kameraet, men jeg skulle lige have åbnet cyklen og sådan noget. Vi skal bare hen til Lille. Så lad os køre en lille runde, så videoen ikke bare bliver 2 minutter lang. Og rødt her. Bare til Lidl, men kører lige en rundt, fordi det er jo min sommer. Der er godt nok mange biler, der holder der. Det er parkzone. Det koster kun, var det jo vildt billigt, 250 kroner om måneden eller sådan. Porsche her i hjørnet her. Det er sådan en gammel en, tror jeg, sådan en gammel en fra en 15. Men de er altså også dyre, de er så dyre der. Det er sådan en, de koster jo nærmest 500.000, selvom de er 25 år gamle der. Men det koster kun 250 kroner om måneden, tror jeg. Eller 300, så ikke særlig mange penge. Det er det der parkzone, jeg har været inde og kigge. De lukker, porten lukker der. Så kan jeg ikke skylde op, næste træk op. Tirsdag i dag, så kunne jeg lige hente 3 colaer. Så er der cola nok til fredag. Førtidspension kommer fredag morgen. Det kommer 4 mennesker der, lad os lige dreje kameraet. Der bor internationale studerende her. Jeg tror ikke, du skal være. Det er noget privat noget. Du skal ikke være studeret i receptionen her. Der står 5.900 om måneden. Det billigste 16 kvadratmeter og sådan noget. Jamen til gengæld, så er der så ikke 20 års venteliste. Nej, kan der godt også sidde nogen her? Jeg skal køre til Lille, har ikke noget at gøre her. Jeg bor ikke her jo. Men det er selvfølgelig det topmoderne på vaskeri og alt muligt. Det
dyrt, men top på gerne. Stram volley. Der focaccia med kylling der, den er rigtig lækker. Og også 28 kroner, der er billigere end French hotdog er 37, så det er nærmest 10 kroner billigere, som er bedre også. Lad os komme i Lidl igen og købe noget cola hjem og spille computer. Lad os købe en Coca-Cola Zero og to billige. Der er ikke noget tips. De har desværre ikke de der billige gajoler. De har ikke de billige, men hvis vi stiller dem 3 pakker med 12 kroner. Så man skal ikke køre for tæt på biler, for de kan godt finde på at bakke ud lige pludselig. Man skal lige holde 5-6 meter fra, så man lige kan dreje fra. Som gamle mor kom med sådan nogle kammerjunker. Koldskål. Og så nu købte en lille koldskål og to cola.